Det kan være, du har lavet det. Det er muligt, ja. Jeg indrømmer, det er rart med alt det dejlige tøj, du har købt. Men vi har faktisk ikke råd. Jamen kære, jeg har slet ikke brugt flere penge i denne måned. Jeg har blot brugt dem det rigtige sted, nemlig hos Valdemar Juhl i Nørregade. Der køber man ikke billige varer, men gode varer billigt. Og hvorfor skulle det være billigere hos Valdemar Juhl? Det er billigere hos Valdemar Juhl, fordi indkøbene til Valdemar Juhls 10 forretninger er så store, at der på de fineste kvaliteter opnås en betydelig kvantumsrabat, der kommer kunderne til gode. Jamen så er det jo klart, der er så mange, der handler tøj til hele familien hos Valdemar Juhl i Nørregade, når Valdemar Juhl betyder god kvalitet til små penge.